Der er ingen adgang. Der kan ikke åbnes. I'm a wizard! I can help! I'm a Homora! Try now! Nej. Dammit! Kan stadig ikke åbnes. Try some ice! No! Is på, Mulle. Is på. Læs bogen. It's not enough! More! Try now! Nej, nu er den bare kold. Dammit! Hvad skal vi gøre nu? What now? Det ved jeg sgu ikke. Dammit! Is på. Don't do that! Because this is the Chamber of Secrets! This is the traitor! I'm a wizard! Let me! I'm a Homora! Try now! Mikkel? Mikkel! I can help! Jeg er stadig